Velkommen til Kravis Video, velkommen til en real life football video mod min lillebror. Og jeg ved ikke, om I kan høre noget som helst af, hvad jeg siger. Hvis I ikke kan høre, hvad jeg siger, så laver jeg undertekster på i hvert fald, så bare roligt. Men det vi skal lave i dag, hvad er det? Ja, så vi skal lave CrossFit Challenge. Vi skal lave CrossFit Challenge på min kanal, og vi skal lave en Dizzy Penalty Challenge, en rundtosset Penalty Challenge på min lillebrors kanal, så den kan I også se efter det der video her. Det der først rammer overlæggeren 3 gange har vundet. Lad os bare komme direkte i gang. Prøv at tage handskerne af, fordi at, det skal jo nok virke. To i træk. If you don't know about Deco buying our group work, check out the. Nå, så siden Lukas altid gør det helvede til på sin skud, så har vi aftalt, at han kommer på tættere på. Jeg bliver selvfølgelig stadig stående her, men Lukas må godt gå tættere på. Så hvis ikke lyser, det hjælper så meget. Banter! Nå, det lykkedes min lille på at ramme overlæggeren 2 gange ved hjælp af at gå meget, meget, meget tæt på. Så nu er det næste, der rammer overlæggeren, der vinder. Dårligt det der. Glem det. Well, det var det for... Jeg stod bare ved skulderen i kusten her. Well, det var det for den her challenge her. Real life football video. Jeg håber, I virkelig har nyt videoen. Og ja, jeg vandt som sagt 3-2 over lille Lukas her. Blev det spændende lige til sidst. Jeg ved stadig ikke, om I kan høre en skid af det, jeg siger. Hvis I ikke kan, jeg støtter igen. Undertekster på. Men ja. Vi har også lavet en Dizzy Penalty Challenge på min lillebrors kanal, så gå ind og tjek den ud, der er en link ned i beskrivelsen til den. Hvis I kunne se mere af det her en real life football video, så husk selvfølgelig altid at smide et like på videoen, så skal jeg nok lave endnu flere af dem. Og ja, udover det, så er der sikkert rigtig andet at sige, end at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses. Det tager vi ikke med.